et godt eksemplar på, hvor barnlige folk de kan være en gang imellem. Læg mærke til det. Se, man kan slet ikke tåle det. Små børn, små fornøjelser. Så kan man selvfølgelig også få selvfød en gang imellem. Er du klar? Kim, det gør Jakob, hvor langt så? Så Jakob, gør du stadig ondt i bulen? Ja, jeg har ondt. Mig og Jakob. Det sjove er, at folk er stadig ikke registreret, jeg filmer dem. Så alle de der kikse detaljer får jeg også med. Og mig og Annie! Det jeg siger. Voldtægt, det skal man gøre mod små børn. Voldtægt mod små børn. Ikke gør noget. Så har vi nørderne. Jeg har det. Og så har vi også en sejl. Troede han. Så stille. Ej, hvor ser han godt ud. Nogle gange skal vi ønske, at jeg var 17.